for det første så er han jo læge for os alle sammen. Ja. I hele familien. Så han kender os. Jamen, jeg synes, det er en dejlig sikkerhed at have, og man kan gå til nogen, der ligesom kender en. Så det betyder rigtig meget for mig, at det er en, man kan snakke med. Altså, det er en, der tager det, jeg kommer med alvorligt, fordi jeg selv synes, jeg kommer kun, når der er noget, der er alvorligt. Det er sådan livligende til at få hjælp på mange måder. Det er altså vigtigt, at jeg har en tillid til min læge i hvert fald, og at der er mulighed for at komme i kontakt med lægen, når jeg har brug for det. Jamen, det går slet ikke. Altså, det kan vi, sådan et system kan vi jo ikke have. Så får det jo en dårligere kvalitet. Hvis man først skal forklare, og de skal undersøge, så plus at lægen også vil være stresset og presset, så det er jo slet ikke holdbart. Hvis man har et eller andet, man gerne vil have tid til at snakke om, så er der ikke for meget tid. Så jeg ville synes, det var problematisk, hvis det skulle skæres yderligere. Ja, jeg vil sige, 7-8 minutter, så måske lige i underkanten, til man kan nå at komme ind og tale med lægen om, hvad problemet er. Jeg synes, det ville være sådan samfundsøkonomisk og menneskeligt forkert at skrue ned på konsultationstiden. Der er måske tid til at drøfte symptomer eller sygdomsforløb hjemme tilstrækkeligt til, at man får, altså kommer ind til kernen af, hvad det handler om. Det kan være svært allerede nu at få tid, sådan inden for et par dage, så altså jeg synes, at hvis der skal gå længere tid, så er det da meget dårlige vilkår. Hvis man ikke kan komme igennem, for eksempel, eller man kun kan ringe en gang om ugen, eller der ikke er så meget tid til at snakke med lægen, så kunne det måske også på længere sigt give nogle problemer.